Be strong. Be natural. We got all you need to be the best you can. All natural. Hej Thomas. Hvad så? Hvordan går det med dig? Jeg synes, det går... Udover at jeg er blevet lidt snotte her op til den sidste uge op til det, så synes jeg faktisk, det går rigtig godt. Okay. Jeg synes, min form den er god. Udholdenhed, det må jeg vise. Det har været rigtig godt. Spørgsmålet er, om jeg kan holde i det nu her, hvor jeg synes, at kroppen den er lidt mat. Men jeg tror, det går godt nok. Jeg synes, jeg ser rigtig godt ud. Og bortset fra de der små skavanker, så er jeg sgu godt mod. Så er du godt mod? Ja, det er. Super. Thomas, nu kan det godt være, der er nogen, der ser det her videoklip her, der ikke lige ved, hvem du er. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om dig selv? Jo, det kan jeg godt. Jeg er 39, blev 39 i maj, så jeg er ikke en af de allernyeste modeller længere. Heldigvis ikke med så meget grå hår, som mange andre på min alder. Jeg er op nordfra, op fra Aalborg. Lige nu bor jeg nede i Sønderborg, jeg har boet nede i snart 10 år. Jeg har trænet fitness sådan på forskellige niveauer lige siden jeg var 18 år, så det er over 20 år efterhånden. Jeg startede sådan set, fordi jeg gik i klasse med nogen, som syntes, at det var helt vildt sjovt at kaste med håndvægter, når vi havde fri. Og så prøvede jeg også det, og det var sådan et godt supplement til, når man spiller fodbold ude på landet. De er rigtig store, de der herrer derude, og hvis man er en lille fyr på 1,70, som jeg er, og på det tidspunkt måske 60 kilo, så kan det godt svare sig at have lidt muskler på kroppen. Så det begyndte jeg på stille og roligt. Og da jeg så stoppede med at spille fodbold, det gjorde jeg, da jeg blev 30. Der startede jeg på min anden uddannelse. Jeg startede på at læse til pilot. Så var det ikke tid til fodbold mere. Og der gik nok et års tid, vil jeg tro, hvor det var ikke så seriøst med noget sport. Men så behøvede jeg faktisk om dig. Jeg havde læst lidt om dig i forskellige fitnessblade, hvor... Det var ikke engang, du stillede op, Mr. Fitness. Mm. Og det blev jeg voldsomt inspireret af, og så gik det noget ligesom slag i slag. Jeg lærte lidt mere om træning, jeg lærte lidt mere om kost, og så begyndte jeg bare at træne mere og mere og mere og mere. Og i, 2007, der var jeg med i en fotokonkurrence, hvor jeg var så heldig at komme i finalen, og det bestod vi skulle på scenen i en pause i den sidste Mr. Fitness, der blev holdt. Og det var rigtig, rigtig sjovt. Man var meget nervøs for at kunne stå deroppe, men det var også rigtig, rigtig fedt, synes jeg. Så jeg besluttede mig for at prøve at træne op til en konkurrence. Nu var der ikke noget, der hed Mr. Fitness mere. Men så lærte jeg Dorte og Christian Lehmann at kende. De begyndte at træne i det fitnesscenter, hvor jeg også træner. Og de kendte masse til det der med at stille op, og det kendte jeg ikke så meget til, men jeg kendte masse til at træne og sådan noget. Så de ansporede mig lidt til at prøve det lidt mere seriøst, og jeg besluttede mig så for, at jeg ville stille op i Athletic Fitness. Og det gjorde jeg første gang i 2009. Og så har jeg også gjort det i 2010. Og så har jeg ikke været på scenen siden, så... På søndag er det 2 år siden, og jeg glæder mig helt vildt. Thomas, hvordan kan det være, du valgte så at blive strong atlet? Jamen, jeg har altid trænet naturligt. Jeg har aldrig trænet med nogen, som har taget noget. Jeg har aldrig rigtig været i miljøer, hvor det har været inden, eller været noget, man gjorde. Så det har altid sådan været den, det har bare ligget, at det var sådan, det var. Så jeg har ikke rigtig haft en stor kontaktflade med det. Ikke at jeg tror, at det ville have gjort en stor forskel faktisk, fordi for mig betyder det rigtig meget, at man arbejder med kroppen, altså at man ikke arbejder mod kroppen. Altså man kan snyde kroppen til alverdens ting og sager, men det har jeg altid forsøgt at undgå. Jeg vil hellere arbejde med kroppen og indgå en eller anden form for synergi med det kroppen den kan, fordi vi har en masse
skjulte ressourcer, som vi ikke bruger, både fysisk og psykisk. Og det tænder mig lidt at dyrke det. Og hvorfor jeg så er med i Bistorm Team? Jamen, jeg hørte om det, læste om det på nettet, kendte jo dig i forvejen, som jeg nævnte. Så forekom det mig helt naturligt, at det skulle jeg da være med i. Det var også lige på det tidspunkt, hvor jeg begyndte at stille op. Og jeg tænkte, at hvis det var noget, jeg skulle fremover, så ville det kunne give mig en masse. At kunne få noget erfaring fra folk, som måske har prøvet det, og i hvert fald også fra dig. Og jeg kunne måske smitte af på andre, som ikke har trænet så mange år. Som gerne vil en masse med træning. Altså, jeg tænker på sådan de helt unge. Jeg har måske været heldig, at jeg aldrig rigtig har stødt på sådan noget dopingspøgelser rundt omkring, dengang jeg var i den meget modtagelige alder. Der er mange af de unge, som jeg snakker med ude i fitnesscentrene, de tror, at det er en nødvendighed for at blive stor og stærk, at man skal tage steroider og væksthormoner, hvad tingene ellers hedder, for at blive stor og stærk. Ikke fordi, at det er det, de gerne vil, men de tror, at det er den eneste mulighed. Okay. Og der synes jeg, det er fedt, at man kan gå ind og vise dem, at sådan er det ikke. Og jeg synes, det er specielt rigtig fedt, når man er i min alder. Og kan vise dem, at hvis man gør det på den rigtige måde, og på den naturlige måde, og man arbejder med kroppen på den sunde måde, jamen så kan man sgu blive ved rigtig længe, også som atlet. Jeg har tænkt mig at blive ved med at konkurrere, jeg tror da, de næste 10 år måske, på et eller andet niveau. Og det tror jeg altså ikke, man nødvendigvis kan, hvis man slider sig selv op med diverse medicamenter fra apoteket, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Hvad er den vigtigste årsag, tænker du, hvorfor man skal træne naturligt? Hvorfor du vil anbefale andre at gøre det naturligt? Jamen, jeg synes det vigtigste, det er, jeg synes, man kan sige, der er en. Man kan ikke sige, at der kun er én ting. Altså for mig er der er nok to ting. Den ene ting, det er, at det er hamrende usundt at gøre det. Det er hamrende usundt at byde sin krop den slags ting. Vi træner for, at vi skal være sunde, for at vi skal kunne have et aktivt liv. Ikke bare nu, men også når vi bliver gamle. Og så har steroider bare ingen plads. Det hører slet ikke hjemme. Den anden ting, som jeg også synes er vigtigt, det er sådan det mere mentale i det. Belønningen for at lave noget er langt større, hvis man kan sige, at det er en selv, der har gjort det, og det ikke er med hjælp fra et eller andet kemisk produkt eller andet. Altså for mig, når jeg siger, hvis jeg stiller op i en konkurrence, og jeg når et eller andet resultat, så er det fordi, jeg har gjort det. Det er sgu ikke fordi, jeg har fået et eller andet skud i røven med en eller anden sprøjt. Det er mig, der har gjort hele vejen igennem. De to ting, det synes jeg, det er vigtigst. Så hvis vi så skal gå til den konkurrence her, hvordan har du forberedt dig? Hvordan har du trænet, og hvordan har du din diæt været her? Det har jo snart været så langt et forløb. Jeg har jo trænet ikke mere eller mindre op mod det de sidste 2 år. Så lad os springe til diætfasen, fordi det er nok der, min træning har adskilt sig så mest fra, sådan, hvad jeg ser andre gøre, og også fra, hvad jeg har gjort før. Lige for at afbryde, hvor meget vejede du, da du så gik på den diæt, som du har startet? Jeg var lige oppe på top 76 kilo.
Okay. Hvilket er faktisk det tungeste, jeg har været. Og hvad vejer du nu cirka? Der vejer jeg omkring 71. Okay. Så, og det er jeg rigtig tilfreds med, fordi det er faktisk... Så du har kun tabt 5 kilo? Jeg har kun tabt 5 kilo, og jeg har nok tæt på nok den laveste fedtprocent, eller i hvert fald den laveste fedtmasse, jeg har haft nogensinde. Så, og det var lidt målet med den måde at gribe diæten an på. Det var muscle retention, altså at bibeholde muskelmasse. Det er det, der har været hele essensen i det. Jeg tror ikke på det der med at bulke i ordets bedste forstand. Det der med at blive voldsomt tyk, for så at kunne bygge ekstra muskler. Det mener jeg ikke er dokumenteret egentlig, men lad os sige, at man kan det. Jeg tror, det meste af det ekstra, man opbygger, det forsvinder enten en længere diæt eller en hårdere intensiv diæt. Så da jeg gerne vil se godt ud over rundt, så vil jeg hellere måske bygge langsommere op, men så også passe mere på min muskelmasse, når jeg går på diæt. Og den måde, jeg har gjort det på, det er, at dels så har jeg har været på en længere diæt, end jeg har været nogensinde. Jeg har været på diæt omkring 15 uger, hvilket måske for mange ører vil lyde helt vildt, når man kun skal tage 5 kilo eller 6 kilo. Eller sådan cirka omkring. Men det jeg så også har gjort, det er, at jeg har ligget relativt højt i kalorier. Jeg var oppe på omkring 3400 kalorier, da jeg sådan byggede muskelmasse på. Og jeg startede med at sænke det til omkring 2600 kalorier. Det kørte jeg på, indtil jeg kunne se, at det ligesom begyndte at flade ud. Så sænkede jeg det til 24, og så har jeg kørt en uge eller to på 23. Det jeg så gør, den holdt jeg så ind til at ramte min mål for hvordan jeg skulle se ud. Og så har jeg sådan set begyndt at trappe op igen med mine kulhydrater. En lille bitte smule, omkring 15 gram hver tredje, fjerde, femte dag, alt efter hvordan jeg nu lige synes, jeg så ud. Og hvordan jeg synes, jeg. Til min træning, der har jeg så gjort det, at jeg skærer faktisk helt vildt ned på den. Da jeg startede på diæten, så skærer jeg rigtig meget volumen ud af min træning. Ud fra den filosofi, at vi er underskud af kalorier, så kan vi ikke vokse mere. Det kan godt være, at vi kan en lille bitte smule, men som udgangspunkt, så skal kroppen gerne have den muskelmasse, som jeg gerne vil stå med på scenen, når jeg går på diæt. Og det er ligesom det, der har været baggrunden for det. Grunden til, at jeg så ikke, jeg skårer ned på min træning, det er simpelthen for at undgå at nedbryde mere end allerhøjst nødvendigt. Og jeg valgte at prøve faktisk den model, som du også kørte op til din sidste konkurrence i 10, tror jeg det var. Mm. Hvor man kører en uge eller en cycle, hvor man kører en form for styrkeløfttræning, power cycle, som vi kalder det. Hvor man faktisk kun kører én øvelse. Her muskelgruppe. Man kører 5 sæt, 4 sæt af 5 gentagelser og en gentagelse af 1-2. Og her snakker vi altså 1 RM eller 1-2 RM i sidste sæt og 5 RM i fjerde sæt, så der skal altså nogle kilo på her. Til gengæld så er volumen ikke særlig stor. Anden cycle, det er sådan mere som man kender den. Hypertrofi, helt normalt hypertrofi med 2-3 øvelser. Igen, faktisk ikke så mange øvelser, som jeg normalt vil træne, men ellers med gentagelser, øvelsesvalg, der ligger det meget, hvad jeg kender. Dog med den lille krølle, at jeg normalt vil slutte af med at lave en eller anden form for supersæt, hvor der virkelig kommer nogle repetitioner på for for at styrke min væksthormon, dannelse af væksthormon. Det har krævet sådan lidt mentalt at lige skulle vende sig til at gøre det på den måde, fordi man synes, det har jeg jo følt, at ligesom jeg har ikke gjort nok, eller man har ikke trænet hårdt nok, fordi det er sgu egentlig hurtigt overstået, men når først det kører, ikke, og man ligesom får kodet hovedet til, at når vi er på, så giver vi den alt, hvad vi kan, ikke? Så har det virket rigtig godt, og jeg har kunnet se resultaterne af det. Jeg har stort set ikke tabt noget muskelmasse i forhold til, hvad jeg har gjort de andre gange, jeg har været på diæt. Til trods for, at jeg har været på diæt meget længere tid. Jeg har haft meget mere overskud også. Så kan man jo
gissen om det er det, der har gjort det, eller hvad det nu er, men det har i hvert fald, jeg har følt, det har virket rigtig, rigtig godt. Det er nok også den måde, jeg vælger at gøre det på næste gang. Så lige for nogle tal på, så ja. Hvad regner du med, du vejer på scenen? Eller nu? Eller det er jo det samme? Jamen altså, lige nu der svinger vægten mellem 70,5 og 71, og jeg har ingen forventninger om, at den går ned. Nej. Tværtimod, det kommer lidt an på, hvor meget væske jeg får proppet ind i musklerne, ikke også? Og, hvor meget kulhydrat jeg lige får spist. Altså, jeg har heller ikke nogen plan om, at jeg skal kappe helt vildt op. Altså, jeg synes, jeg var konkurrenceklar for 2 uger siden, og har bare forsøgt at holde fast i det. Jeg går ikke ind for at lave revolutioner, når jeg træner. Jeg kan bedre lide evolutioner. Altså, mennesket blev ikke skabt via en revolution. Det kan godt være, at der er nogen, der hævder det, der startede med en gang i tidernes morgen, men evolution, det for mig, det virker meget bedre. Altså, hold fast i noget, som har noget bund i noget dokumentation og noget videnskab, og så form det til sig, det passer til en selv. Og jeg tror også, det er super vigtigt, at man vælger noget, som passer til en op i hovedet. Så Thomas, hvis vi sådan lige skal runde den af, den her, med hvordan du har kørt den her diæt og din træning den her gang, i forhold til hvordan du gjorde tidligere, og måske hvordan du tror og ved, andre gør og sådan noget. Ja. Jamen altså, kort sagt, så kan man sige, jeg har spist mere. Jeg har været på diæt længere tid. Jeg har trænet mindre. Og det resulterer i, at hvis vi skal have, altså hvis vi tager tallene fra 2009, der vejede jeg 66 kilo. 2010 vejede jeg 68 kilo. Måske 68,5. Og i år, der kommer jeg til at veje minimum 71 kilo. Med en fedtmasse, som er mindre. Så alt andet lige, så kan jeg helt klart anbefale, at man måske bryder lidt med normerne, med traditionerne, og så prøver at gøre det lidt anderledes. Det har i hvert fald virket for mig. Jeg føler mig i meget bedre form, end jeg har været før. Jeg har meget mere overskud, meget mere udholdenhed. Om det er nok, det må vi se på søndag, men jeg føler mig i hvert fald klar til at give den gas. Jeg er bedre, end jeg har været nogensinde, det er helt sikkert. Fantastisk, Thomas. Må vi lige se, om det er bare noget pis med dig, eller du ser så godt ud. Må vi lige se mausen? Ja, jeg skal lov for, at du er klar. Hold da kæft. Jamen, så vil jeg godt slutte af med at sige held og lykke på søndag. Jamen tak skal du have, og jeg håber, der kommer rigtig mange, der kigger. Velbekomme. Hej. Så Christian, Daniel og Thomas, så vil jeg godt sige mange tak, fordi vi gav lige at bruge lidt tid sammen med mig her i dag, og vi kunne filme lidt og lave lidt interview. Og så har du en afsluttende kommentar her, Christian? Ja. Sønderborg City Fitness. Be strong. Daniel. Det er på søndag. Ja. Yeah. Ses på søndag i Ringsted til det årets bedste fitnessoplevelse, og så håber vi med at tage 3 i finalen. Vi står. Ja. Tak skal I have, og jeg vil også gerne slutte af med at sige mange tak til Josef, fordi at vi måtte komme her og filme i Sønderborg City Fitness. We got all you need to be the best you can, all natural.